Så er vi tilbage her, DM i fridykning 2014, med et dyk, som kan afgøre kvindernes konkurrence. Det er Camilla Salling Olsen, formand for fridykkerudvalget i Danmark, som skal forsøge at... Man kan sige, at Camilla er den erfarne fridykker blandt kvinderne her i dag. Men der er altså to, jeg vil godt kalde dem begyndere, Anna-Marie og Annette, som lige nu ligger til en første og en anden plads. Og der er ingen tvivl om, at Camilla, hvis hun lever op til sine egne og alle andres forventninger, så hun bør altså kunne få en førsteplads, hvis hun laver et godt dyk i dag. Hun har før lavet over 125 meter, og er helt klart den stærkeste dykker uden finner i Danmark lige for tiden. Hun bør kunne slå både Anna-Marie og Annette Raffen Ottsen. Men det er ikke sikkert. Det kan være, at hun skubber den for langt. Det kan være, at hun mister fokus. Det kan være, at det mentalt kikser for Camilla i det her dyk. Det bliver meget, meget spændende at følge. Camilla er også arrangør af det her DM, og jeg taler af egen erfaring, når jeg siger, at det kræver altså en atlet og et menneske af en vis styrkning, både at være arrangør og atlet til det samme stævne. Camilla er i gang med at trække vejret her, på vej til at skulle dykke, og hun dykker altså om ganske få sekunder. Og der glider Camilla afsted. Camilla har altså både været til Danmarksmesterskaber før, hun har været til verdensmesterskaber før, og hun er en erfaren konkurrencefridykker. Og det bliver virkelig spændende, om hun under pres nu her kan leve op til sine egne og alle andres forventninger omkring, at hun selvfølgelig går ind og laver et langt dyk og sætter konkurrenterne på plads. Og jeg skal huske at sige, at det selvfølgelig ikke er afgjort, selvom hun laver et rigtig godt dyk i dag. Eller hvad skal man sige, i det her. Selvom hun laver et rigtig godt dyk nu, så er det altså selvfølgelig ikke afgjort, for der er altså én disciplin endnu. Men også i den disciplin, altså dynamisk, bør Camilla kunne sætte sine konkurrenter til vægs. Hun er nu på vej mod 50 meter, og det ser utrolig roligt ud. Hun glider, hun ser afslappet ud, hun bruger ikke så meget energi på at være strømlignet. Hun ligger perfekt afvejet i vandet. Svømmer faktisk langsomt, vil jeg sige. Tager lige et ekstra bentag der for at nå ned til at få en god vending på 50 meter, som hun laver stor overbevisning. Timet godt. Glider langt efter hver armtag, glider langt efter hver fraspark, og hun er altså nu på vej mod 75 meter. Der er altså ikke nogen tegn på endnu, at Camilla for alvor er presset, hverken fysisk eller mentalt. Man kan selvfølgelig ikke vide, hvad der foregår inde i hovedet på en fridykker, men man kan ligesom aflæse det på, hvordan folk svømmer, og hvordan de gør forskellige ting. Kigger de efter endevæggen, eller hvordan, og så på den måde gætte sig til, ud fra erfaring for, hvordan folk har det. Men hun vender altså på 75, udviser stor ro, udviser stort overskud, og er altså nu på vej mod 100 meter. Hvis vi sammenligner med hendes konkurrenter, så svømmede hendes konkurrenter altså omkring 110 og 115 meter her for en times tid siden. Og det er altså det tal, som Camilla helst skulle forbi. Og hun viser altså gode takter. Vi er på vej mod 100 meter nu. Camilla Salling Olsen vender på 100 meter. Ikke helt overbevisende vending, men nu er hun altså på vej mod 110 meter. Det ser ud som om hun går op nu her. Jeg tror vi er på 108 meter, og Camilla går op. Trækker vejret. Og hun laver faktisk en dobbelt overfladeprotokol. Og det er selvfølgelig en fejl, men der kan ske det, at hun tager brillerne af. Altså man kan sige, en overfladeprotokol starter først i det øjeblik, du tager brillerne af. Så hvad hun gør inden, at hun tager brillerne af, det tæller ikke. Så selvom hun faktisk laver en dobbelt overfladeprotokol, så kan det faktisk vise sig, at hun får det godkendt alligevel, fordi at overfladeprotokollen først starter, når hun tager brillerne af. Men hun får et rødt kort af dommerne. Der bliver voteret her blandt dommerne. Der er givet et rødt kort, og nu snakker de så
indbyrdes om, hvordan det skal være. Og Camilla diskuterer lidt regler med dommerne her. Dommerne voterer, og det er muligvis en dommerfejl, og muligvis en fejl fra atleten. Det bliver lidt spændende at se her. Det kan være, at Camilla hun protesterer den her kendelse. Det ville jeg næsten gøre, hvis det var mig, fordi der var en lille smule tvivl omkring det. Men det er videoen, der afgør det, men det ser altså ud til, at Camilla hun får et rødt kort. Og på den måde, så er altså Anne-Marie og Annette Rappen Ottsen, altså dem, der ligger på en første og en anden plads. Og det er altså en kæmpe overraskelse. Altså Annette Rappen Ottsen og Anne-Marie Christiansen er altså dem, som lige nu ligger til at få en guldmedalje og en sølvmedalje. Og jeg kan ikke se nogen, der kan slå dem. Jeg kan ikke se, hvem der skal kunne gå ind og råde ved det. Så skal de selv lave et rødt kort. Men det tror jeg altså ikke, de gør. Jeg tror, de har tænkt sig, at de skal lave 3 hvide kort i træk. Og så det bliver spændende. En anden ting, der bliver spændende, det er jo selvfølgelig, at Camilla kan få omstødt sin kendelse. Hun kan få et hvidt kort, hvis hun protesterer. Så det bliver lidt spændende først og fremmest at se, om hun protesterer, og om hun får sin protest igennem. Dramatisk her, hvor vi skal til at have sidste heat. Og det er altså herrerne. Det er Jesper Stegmann og Stig Pryds, der skal dykke her om 4 minutter. Bliv hængende her på kanalen. Jeg lukker lige ned i 3 minutter og hviler stemmen foran en tår vand. Og så er vi tilbage om 3 minutter, hvor Jesper Stegmann, regerende... han er måske ikke regerende danmarksmester, men han har i hvert fald været danmarksmester nogle gange. Og så Stig Pryds, som er en nykommer inden for fridykning, men har lavet fantastiske resultater, skal lave nogle store dyk, og de er altså meldt ud, at de vil dykke henholdsvis mere end 100 meter og henholdsvis mere end 130 meter. Så følg med her om 3 minutter, så er vi på live igen.